er så en lille videohilsen, nu hvor jeg har været afsted i den første måned. Turen med den transsibiriske jernbane har virkelig været en oplevelse og noget, jeg altid vil huske. Jeg er meget glad for at have gjort det på den måde, jeg har gjort, med en gruppe, så man har haft nogen at dele tingene med. Og det har bestemt gjort mange ting både nemmere og ikke mindst sjovere. Turen med toget var i sig selv fed, og ja, det har I nok måske læst om på bloggen, så det vil jeg spare for. Nu er turen så kommet til Kina, og efter Beijing og Shanghai er jeg nu kommet lidt mere på landet, godt nok en gammel hovedstad Nanjing, men har jeg bestemt ikke så mange turister, der er ikke så mange skilte på engelsk, der er ingen menuer på engelsk, så bare det at få noget mad er en langt større udfordring, men også en langt større oplevelse. Men jeg har det godt, jeg har nydt det indtil nu, håber I også har det godt, og ja, ser frem til at høres ved. Ha' det godt, hej!